stammer jo fra New York, med at man malede på togene, og så kørte de bare gennem byen, så alle kunne se dem. Det startede som en rullende galleri, ikke? Ja. Det var det smarte det. Jeg vil ikke kalde det internationalt. Vi har bare nogle venner i andre lande. I andre lande, som vi er gode venner med, og vi godt kan lide. Vi vil ikke kalde os internationalt. Det er bare nogen, man kender i udlandet. Og når de kommer op til os, så hjælper vi dem. Altså vi viser dem, hvor de kan lave nogle forskellige ting, hvor de kan male nogle forskellige S-tog, og de viser også os, når vi kommer ned til dem. Men det gør vi jo ikke med alle der kommer op. Det er jo også noget at gøre med, hvem der kommer. Der er nogen, der kommer, og så man kan lide dem som personer mere. Altså, så kommer der nogen, der er flinke, og så der kommer nogen, man ikke så meget bryder sig om. Dem vi kender, det er nogen, der er flinke, vi også kan lide at være sammen med. Det betyder også en del. En god historie om politiet. Jeg har også været i detentionen på gang, men jeg er aldrig rigtig blevet dømt. Og jeg ved ikke, om den dag jeg rigtig bliver knaldet på så stort, jeg ved ikke, om jeg holder op. Måske ud af 100 graffiti-malere, der er der måske 20, som er gode, altså resten laver bare... De har det sjovt, ikke? Resten har det vel bare sjovt. Alle har det forhåbentlig sjovt, altså. Det er vel også, for nogle er det vel bare sjovt at smadre, altså, så bare... Som jeg siger, altså bare lave noget kriminelt, så bare... ikke tag på mure eller tag på tog, det synes jeg vel er sjovt. Der er nogle folk, der maler mere for fame end for andre ting, men altså... Jeg maler mere for mig selv, fordi jeg godt kan lide det, fordi det er fedt. Jeg er sgu ligeglad med folk selv i ting, hvis man får et billede af det, man har lavet, så er der ikke mere i det, altså. Man kan sige, det er kriminelt, og folk kan sige, det er grimt, jeg ved ikke hvad, men altså, vi gør sgu ikke skade på andre folk i hvert fald, det er da helt sikkert. Men det kan ikke sammenlignes, det er ikke det samme som at gå hen og slå en anden ned, nej. Selvom strafferammerne nogle gange godt kan minde lidt om det. Ja. Hvad er der at snakke om? Altså, graffiti for alle folk er jo bare et problem, altså, de er jo ligeglade med dem, der laver det, tror jeg. Altså, de vil bare have, at det holder op. Så jeg vil ikke have nogen sympati eller tilgivelse. Sådan. Altså, jeg er bare en lille egoistisk møgung, der går rundt og overmaler S-tog, og jeg kan sgu godt forstå, hvor folk er sure på mig, altså. Jeg kan godt se svineriet, det kan jeg godt føle, altså. Med banen, altså, så er der nogen, der bliver sat i arbejde i den anden ende.